kammerater i patruljen her. Jeg sidder længst til venstre her, og vi sidder vi sidder inde i helikopteren op langs stederne. Og det vi skulle, det er, at vi skulle flyve ud med helikopter i bjergeegnen mellem Pakistan og Afghanistan. Det skulle vi, fordi vi skulle kigge mod en landsby, hvor der var koncentreret tilstedeværelse af Al-Qaida og Taliban, som bevægede sig fra Pakistan ind over grænsen, ind gennem landsbyen og ind i Afghanistan for at udføre de operationer mod vores produktionspartnere. Så skulle vi så altså ligge på en klippetår i 700 meters højde med en lang skål kikkert og kigge ned på den landsby og så sende informationer hjem. Det lyder måske meget tilforladeligt og meget nemt nok. Det er ikke bare lige. Det kræver en masse forberedelse for sådan en operation. Man skal planlægge sin rute. Man skal skabe al sin udrustning selv. Du må regne med, at man kan hverken få vand eller drikke, eller man kan hverken få vand eller mad op på i den højde der. Så man skal skabe al sin udrustning selv. Jeg vejede mit gevær og min udrustningsvest med den over skulderen, og så min rygsæk, hvor jeg tog afsted, det vejede 82 kilo. På det tidspunkt, der vejede jeg selv 84 kilo. Så det er en særdeles anstrengende måde at operere på som soldat. De to rygsække, I kan se, der ligger nede i bunden af kabinen her, de er fyldt med vand. Men som jeg sagde lige før, man kan altså ikke få noget vand op i bjergene der, så det skal man slæbe selv. Hvis man skal drikke minimum 5 liter vand om dagen i den varme, så kan I selv gange op, hvis man er 6 gutter. Så skal der altså noget på skuldrene. Så det vi gjorde, det var simpelthen, at vi gik med vores egen udrustning op ad klipperne, så lagde vi rygsækken, kravlede ned igen efter de der 2 vandrygsække, op og lagde dem, og så videre op, og på den måde boksede vi os op ad klipperne igennem hele landet. Så hårdt som en i helvede. Det var så hårdt, at folk, de er dehydrerede, som I kan se på det billede her. Det viser en kammerat her,